Hallo. Har du fundet en pizza? Er der noget i? Er der en, der har taget? Prøv at kigge. Shit. Fuck, det var meget i. De lader det bare stå på. Hallo, hvor jeg har væltet pizza i bakken. Og der ligger også en mere. Hvad står der på? Ja, jeg skal... Alma. Alma. Pizza, der er leveret til Alma. Hold da kæft, der er meget i. Det er sygt, det Der er her. nogen, der kommer efter. Hvad skal vi gøre? Altså, det kan vi ikke. Skal vi ikke se, om vi kan komme ind, for jeg fryser? Kan du ikke? Du må smadre en rude og gå ind. Ja, skal vi ikke. Der er en hammer dernede ved... Nej, er der faktisk en Ja. hammer? Så kom. Der er der ikke en hammer, men der er sådan noget... Så vender vi tilbage, når vi kommer derned. Okay, alle sammen. Ses i næste video. Hej. Der kommer en video ud på kanalen, som sådan er lang. Okay? Hej.